மாங்குயிலே பூங்குயிலே சேதி ஒன்று கேளு, ஒன்னமால இட தேடி வரும் நாள் எந்த நாள். மாங்குயிலே பூங்குயிலே சேதி ஒன்று கேளு, ஒன்னமால இட தேடி வரும் நாள் எந்த நாள். முத்து முத்து கண்ணால நான் சுத்தி வந்தேன் பின்னால, மாங்குயிலே பூங்குயிலே சேதி ஒன்று கேளு, ஒன்ன மாலையிட தேடி வரோ நாள் எந்த நாள். கால தழுவி நிற்கும் கனகமணி கொலுசு, எம்மா நானாக மாற இப்போ நினைக்குதம்மா மனசு. இந்த மனசு நஞ்ச நிலந்தான் வந்து விழுந்த நல்ல வேதைதான், சந்திரனத்தான் சாட்சியும் வச்சு சொன்ன கதைதான் சொந்த கதைதான். சந்தனங்கரைச்சு பூசணும் எனக்கு, முத்தையங்கனக்கு மொத்தமும் உனக்கு. ஒன்னமார இட தேடி வரும் நாள் எந்த நாள். Lige nået frem til slottet her, Castle Mandala Hotel. Man kan nu lave en lille rundvisning her. Se hvor fint. Over til herren kan sidde der og arbejde med sine ting. Og så kommer kubinerne, eller hvad det nu er, det og muntrer herren op ved at synge og danse der. Der kan man så ligge og hvile sig, hvis man skal blive træt. Og jeg tænkte, det er ikke rart at falde ned fra gulvet, tror jeg, den er meget høj. Men ned ved gulvet. Og her kan man så gynge sådan en tur, hvis man skulle have det på den måde. Er den ikke fin? Prøv lige at se. Elefanter. Jeg rejste snaben der til inspiration, måske. Og så er der også et lille spøjl der, så jeg kan sige halløj, halløj. Og et til der, hvor jeg kan sige halløj, halløj. Og så er der badevandet. Se, dejlig badekar. Og her sidder frosken ude på terrassen og fylder sig med vand. Hej, hej. Det er et rigtigt slot, vi flyttede ind på, Lisbeth, vidste du det? Og vi har boet her før. Så intet kommer bag på os. Bortset fra den der bougainville, den kan vi ikke huske. Vi har glemt den. Den ser flot ud. Og der er også musik. Jeg ved ikke rigtig, hvor det kommer fra. Det er en flot udsigt. Derinde med tjenerne, de står, kan du huske det? Ja.
I morgenmadssalen og middagssalen. Ja, det er noget af en mansion, det her. Vi er så oppe i den her. Se gennem myggenet. Der skal lige søges af en ørkensand, skal gøres. Se så lige her, det er så herre og lokalet her. Kommer til at blive gamle. Maradja, de har opholdt sig og hersket. Og så skal vi lige med et lørvindingen. Nej, hjem sidder der, det gør sgu da. Fru mor. Elisabeth. Mormor, farmor. Og kone. Hej, hej. Og hvad er det? Det regner faktisk en lille smule. Se lige det. Den er koppen. Den skændes med kokkeinde. Og rundt i den. Man lægger. Og den var til swimmingpool. Der er en eller anden obskur fotosession i gang deroppe. Skal dem sidde i sofaen der. Med slør. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Det er noget, der larmer en hel del, det kan man ikke se. Der er Bougainvillen igen. Og hvor er swimmingpoolen? Nej, det er ikke blevet malet endnu. Kæft, er det stort, det her slot. Yes. Wonderful swimming pool. And wonderful castle. Thank you. Der er også en vinderbord. Ej, hvor er det flot, det her. Jeg prøver så lige at se. Whoop. Wow. Ja, vi bor der i en lille kukkast, det hænger ud. Siger Lisbeth. Det ser en lille kukkast. Se de flotte billeder der fra 1700-tallet. Og det er lidt med tæne. Af tidens tand. Thank you. Ja, han har stoppet husmandsmart om det. Og se der, der er også en kleine tuk-tuk. Og nu skal vi så ned og se, hvad de har nede i byen. Mona Lisa Rooftop Restaurant. Jeg ved sgu ikke, om vi skal det her. Hvad er der blevet af kronen? Hun har fået sig en sugar mama. Aspirant. Kom på. Ja. Det er rigtigt. Kom til. Der er en masse mennesker, der gerne vil. Ja. Der er indisk gruppen der. Og vi skal til venstre. Nu må vi se. Det er ikke en ko, det er en tyr. Uha. Du er aldrig bag en ånd med tyr. Det var meget vanskeligt. Se, der er en masse grøntsager. Seven-thirty, you go to temple. It's Perine. Perine. For like this, I show this left side. So, later. Vi er på vagt efter jagt efter Monica, den er sgu også en tyr, den der du her. Og hun er fra Italien, tror vi lige. Og bor oppe på første etage. Og ham der, han var studerende. Det gør så vi. Se lige, hvor flot. Og det er også Monica. Det er hendes geschæft. Nu er jeg oppe og kigge på. Det er meget flot dekoreret.
miniatyr. Det er stilen hernede. Det er Krishna. Den lovelige Krishna. Det er ingen tvivl om at se her. Det er et hyggeligt sted, man har sådan her. Og sådan nogle dame der. Og så går hun der. Så det må vi op og kigge. They have making the hotel. Yeah. Hotel. They make it very nice. Så er jeg villig. Tror det er vores tid. No, no. Maybe next one. Yeah.